Hej, du sparer liggende. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her vlog. Så jeg skal lave en morgenrutine. Jeg har Regitze med her, som der sover lige nu. Og hun bevæger mange gange hovedet, når det er hun skal sove. Jeg ved det for, men det var meget nok lidt. Jeg vækker hende altid. Regitze. Og så rører hun altid noget seng, fordi Regitze, vi skal op nu. Vi vil lave en video. Og det vi så lige gør, ja, vi tager lige tøj på. Det her det er min netkjole. Eller ikke en netkjole, men nettrøje. Så jeg tager også lige tøj på. Så sådan, nu har vi lige taget tøj på. Se, sådan. Og jeg har samme trøje på, som jeg har nettrøje på. Det har jeg ikke, min var helt sort før. Ja. Og nu vil jeg bare vise, hvordan vi sådan gør når med... vi sover sammen. Ja, altså, vi er jo søskende, fordi... Nej, kusiner. Vi er kusiner, vi er ikke søskende. Men når vi er færdige, så vi har lige taget noget morgenmad. Jeg har i hvert fald. Ja. Jeg ved ikke, du har, men... Det har jeg. Okay, fordi vi har været over i dag, men de skulle bare lige sove lidt mere. Så vi skal lige ud... Og børste tænder og ret hår. Ja, og øreringe. Ja, så lad os bare komme i gang. Så det vi... vent lige. Det vi starter med, det gør vi altid, når vi sover sammen. Og det er at rulle gardiner. Du har også 2 hænder til det. Sådan. Og så går vi bare lige ud og gør det. Så vi skal det. Ja, så vi skal komme herind, og nu altså lige tænder og sådan noget. Og vi er nede ved mig. Ja. Så lad os bare lige komme i gang med at børste tænder og gøre det. Jeg tænkte, det blev for voldsomt, og vi skulle stå og se på os, når vi skulle børste tænder og sådan noget. Så det gjorde vi os. Jeg er det ikke lige, så nu bare lige noget til øreringe. Og det vil vi gerne lige vise jer, når vi gør. Så let's go, here we go. Det var faktisk sundt. Sådan. Så også lige min lås derhen. Det er min lås. Sådan. Og det der, når jeg har svært med at gøre det med. Det er faktisk let at gøre med det her. Mit øre. Hvad skal jeg have min lås i? Jeg skal så min lås i. Jeg kan stikke den. Sådan. Men ja. Det er det, vi plejer. Det er det, vi plejer at gøre sådan om hverdagen. Sådan noget. Og vi ved godt, den er lidt kort. Ja, men det var altså bare alt for den her video, så smid et like, smid en kommentar. Eller skriv en kommentar og smid like, hvis I vil. Ja, og husk, og synes godt om den her, ikke synes dårligt om den. Fordi det er bare sådan dårligt, når man synes det er dårligt. Og vi er lige startet. Så ja, vi er lige startet her i går, var det faktisk. Så, men tag godt imod os. Hej hej. Moin.